Hey, go and ride with me, get high with me. You looking fly with me, go and ride with me. Just vibe with me, get high with me. In the sky with me, go and ride with me, get high with me, turn out with me. We just having fun, man. They tell me I'm the shit, I'm like, duh. Girls on my dick, I'm like, duh. Stupid in this bitch, so what's up? Like the whole damn world, homie, I don't give a fuck. Young, rich and famous, thanks for asking, how are you? Party every night, that's exactly what I do. Getting stupid in this bitch, so what's up? Like the whole damn world, homie, I don't give a fuck. Wake up, wake up, wake up. Et minut strøm eller 1 minut med tid? 1 minut strøm. Tigermad. Ja, det er en tigermad. Fuck, jeg kunne godt have sådan en der. Kigger du på? En hamburger. Den ser så plastikagtig ud, og det ser mega lækkert ud. Jeg må godt spise dem her. Nej, prøv at vente. Kom der, er styret med. Man kan godt spise dine agurker. Nej. Hvad laver man? Det er så dårligt. Nej, du kan godt. Jeg spiser en ost. Er det ikke sådan, at vi havde 6 kroner? Du kan godt rundt og gøre alt muligt. 6 kroner. Jeg får 2 burgerne her. Lad os tage dem. Det er en filet au fish. Det var fucking fedt, hvis vi bare spurgte folk, om ikke de må låne 2 kroner. 6 kroner. Ja, så gør det. 2 kroner. Der er flere folk. Er det ikke jeres venner derovre? Det er Jonas venner. Jo, han hygger, hvis jeg spørger. Så får han 100 kroner. Altså, jeg elsker det. Fuck, jeg elsker Peter, hvis det virker, det er min PS3. Ja, det var også det, jeg gjorde, mand. Mærkeligt, der er faktisk ikke mere. Ja, velbekomme. Jeg ved, du ser mega sød ud med den der maske på. Det gør det faktisk. Det er en lille miskat. I stedet at knække lige der gerne sådan nu. Kom, vi næste ham der knække den. Jeg spørger om I må få en af de der papkasser, så I kan tage ansigtet ud af dem. Hvor dog, hvis vi lavede en eller anden film, hvor vi alle sammen havde de der masker på. Ja, men. Spørg alle. Skal vi gøre det? Jeg spørger. Jeg må ikke spørge. Okay. Jeg kommer her. Med nedtur gik vi hårdt sad hjem fra krigen. Er I noget blod på næsen? Nej. Så kan det ikke så vi for, så du skal. Nej. Det må du gøre. Okay. Gider bare ikke. Skal jeg kigge på en og så? Jo. Venstre. Nej, højre, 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 højre. Højre, højre. Som vi skal bruge dem. Det kunne være fucking nice. Vi laver en sesh, hvor vi alle sammen har dem der på. Ja. I kommer på tuben, det ved I godt, ikke? Er der ikke noget batteri på? Jo, men det kan stadig filme om mig lidt. Jeg kan godt lide den her statype, der er. Så skal jeg ikke type ud i det, skat. Tak. Sigt, så er det fri. Du er smuk, som du er. Hvad må du på? Jeg går på Victor. Er du sikker på min mål? Ja, Frederik. Hvad skal vi have? Et eller andet. Det er blandet ud. Og en perfekt kan han få. Det var lige noget for min store mave. Ja, det var lige noget
noget for Mads. Røv. Okay, så kommer han tilbage med sodavand. Hey, må jeg ikke tage papkassen ned over hovedet så? Det virker lige så godt. Men... Eller prøv at se, det er faktisk beregnet til det. Man kan lige have øjnene af. Hallo Mads, det er min Superman-maske. Så kunne det så højt. Ja, du må faktisk godt få. Okay. Så jeg skal have noget sodavand. Ja, vi skal også bare hente mig. Vi har 1 minuts filmetid tilbage. Lige pludselig. Lige pludselig. Ej, det er fordi, der er ikke mere plads på SD-kortet, Du må fordi... ikke se mig. Eller du må ikke lige se, hvordan jeg ser ud med masken. Jo. Vi er out her fra McDonald's. Jeg skal lige tjekke ind på McDonald's. Siger Mads og Jonas. Eller, hvor længe Det er jo refill. Når du drikker det hele, så er der fandme refill. Nej, Hallo Frederik. hvis du udlægger, jeg bliver ked af det. Han flækker dig. Sig godnat. Morgen.